Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg snakke om Henrik Martin Marinus Malberg. Han blev født den 4. december 1873 i Aarhus. Hans far var vognmand og hed Peter Brock Malberg, og hans mors navn var Katrine Marie Skejby. I 1887 der blev Henrik Malberg storebror til Peter Martinus Malberg. Henrik Malberg bliver i 1906 gift med Anna Augusta Hansenmeier, og i 1907 bliver de forældre til datteren Ellen Malberg, og sønnen Erik Malberg kommer til i 1911. Begge børn har sidenhen også medvirket i filmen. Henrik Malberg, han startede egentlig med at være maskinarbejder, men i 1896 debuterede han med eventyr på Fodrejsen på det gamle Aarhus Teater. I 1905 der flyttede han til København, hvor han var en af de førende kræfter på Dagmarteateret, og sidenhen har han arbejdet på blandt andet Alexandra Teateret og Det Kongelige Teater. Han var en fast del af Det Kongelige Teaters ensemble fra 1917 til 1950, hvor at han gik på pension fra teateret. Fra 1910 der deltog Henrik Malberg i forskellige stumfilm, og i 1931 der havde han den første hovedrolle i dansk talefilm nogensinde i Præsten i Vejlby, hvor at han spillede præsten Søren Kvist. Hans sidste film, det var Ordet fra 1955, der var baseret på et teaterstykke af Kai Munk. I beskrivelsen der har jeg skrevet hele hans filmografi af talefilm, og så har jeg selvfølgelig også listet op, hvornår de forskellige videoer de kommer ud til de forskellige film. Og når at videoerne de så er kommet ud, så vil jeg lægge et link til dem ved de separate videoer. Henrik Malberg, han døde den 28. september 1958, efter at han var faldet ned fra et blommetræ i hans sommerhus. Hans kone Anna Augusta Hansenmeier døde i 1969, 11 år efter Henrik Malberg. Ellen Malberg levede til 1983, og sønnen Erik levede til år 2000. Men det var faktisk alt, hvad jeg sådan lige kunne finde om Henrik Malberg. Jeg er tilbage med en af hans film. Det er Præst i Vejlby fra 1931. Jeg er ret sikker på, at den kan findes på den danske filmskat. Og hvis den kan, så vil jeg prøve at lægge et link til den dernede. Ellers er det meget nemt at gå ind på den danske filmskat og skrive Præsten i Vejlby. Hvis I har set nogle film med Henrik Malberg, så må I meget gerne skrive ned i kommentarboksen, hvilken af filmene var jeres yndlings. Og så kommer vi jo så til at gå lidt mere dybt med alle de film, han har medvirket i, mere eller mindre, i løbet af de næste par uger. Så tusind tak for, at I så med. Jeg håber, at I nåede den her video. Hvis I gjorde, så meget gerne give det et like. Hej.